alle sammen, og velkommen til i dag. I dag skal vi nogle spændende ting. Vi har fået købt juletræ, som I kan se lige her. Vi kom ikke lige til at filme, at vi var afsted med det, fordi det var sådan lidt kaotisk og sådan ting. Men det er vores flotte juletræ, og som I nok ser, så ser I, der er to juletræer. Det er fordi, at det her juletræ, det er nordmandsgran, tror jeg det hedder. Det her store, flotte juletræ her, det skal lige klippes til. Det gør også lidt pænere. Det er rigtig flot allerede. Men det skal faktisk stå lige her i midten. Lige der. Og så skal det pyntes op med lys og sådan noget. Og så det her juletræ, der skal lige have fjernet. Det her nede skal lige fjernes. Og så skal det her indenfor. Fordi det er lidt mindre. Og det er sådan, der er lidt mere græn på i forhold til at kunne gå ind og sætte lys og pynt på. Og her er der sådan lidt mere hullet. Men ja, det var de pæneste juletræer, der var. Og vi er rigtig, rigtig glade for dem. Og de skal op og have dem op at køre. Og det bliver rigtig, rigtig fedt. Nu begynder det rigtigt at være jul. Jeg beklager lige, at jeg ikke rigtig har fået lavet så meget julehalløj og så videre. Der er sket nogle ting, som har gjort, at det har været sådan lidt dumt. Men nu begynder vi snart på noget. Vi skal lave brændemandler og vafler og alle sådan ting de næste stykke tid op til jul. Og det glæder mig sindssygt meget tid. Og jeg ved også godt, at Philip glæder sig rigtig meget, fordi hans mave kan rigtig godt lide sådan nogle ting der. Så det bliver rigtig godt. Se, Philip er i gang med at skal save og alle mine andre ting. Og han er også i gang med at filme. Jamen, så står jeg lige indenfor, og jeg skal lige holde et øje med ham, fordi jeg skal være sikker på, at han skærer den rigtigt og ikke for meget og sådan ting. Så det er sådan lidt vigtigt, synes jeg. Men vi har købt noget rigtig, rigtig fedt i går. Jeg synes, den er så smuk. Og jeg synes, det er den flotteste juletræsfod, jeg har set nogensinde. Og det er denne her. Hallo. Det her, det er vores juletræsfod. Den er, jeg synes, den er så flot. I hvert fald på tegningen her. Jeg kan godt lide det her stjerne og det her træ, der er her i det. Så det bliver super fedt. Vi lånte en juletræsfod af Pilsborg morfar, som var sådan en grøn en standard en. Men der så den der, så tænkte jeg, okay, den rører udenfor den grønne standard en, og så den der, den kommer til at være herinde, og den bliver super flot. Nå, vi er på vej ud for at hente julelys, fordi at vi mangler noget udendørs julelys til juletræet udenfor. Så det er det, vi skal, og vi skal faktisk også have noget til toilet. Hvad hedder det, skat? Det hedder en toiletpakning, tror jeg. En toiletpakning? Ja, pakning. Er det, vi får mingen med? Oh, ja. Så vi skal have en toiletpakning. Og hvad er det? Ja, lys og toiletpakning. Lys og toiletpakning. Spændende ting, vi skal ud og hente i dag. Yes. Så kan jeg endelig skide i fred ude på det fjerne toilet, uden at man kommer og banker og klapper og hæpper og sådan noget. Og kigger. Ja, og løfter med armen. Ja, det har vi faktisk sagt. Nå, vi har været ude i XL Byg, vi kører fra nu, og vi købte den her. Jeg er ikke særlig glad, må jeg lige indrømme. Fordi, skal jeg på tværs? Jeg skal ikke være på tværs. Det er fordi, at det her, det er sådan en, du putter på toppen. Der er sådan en ring, og du putter på toppen, og så lader du bare sådan nogle fem striber ryge ned af juletræet. Jeg synes ikke, det er særlig julehyggeligt, sådan fem striber, der bare ryger ned af juletræet. Men han siger, at han kan selvfølgelig se hyggeligt ud. Så det må vi se. Det hækker på ham. Hvis det ikke ser hyggeligt ud, jamen så... Det er et spørgsmål om tvang, skat. Ja. Så må vi finde ud af det. Og så har vi så også købt sådan en toiletting her, fordi at vi får gæster snart. Og vi er jo meningen, at vi skulle have lavet gulv på toilettet, fordi nu er der sådan noget parketgulv. Altså noget sådan noget trægulv. Det ser ikke særlig lækkert ud på et toilet. Da vi får 14 gæster til jul, så tænker vi, at vi... Vi er nødt til at fikse toilettet bare, så det ikke lugter, og så og sætte det på. Og så må vi lave det andet på et andet tidspunkt. Nå, imens Philip er i gang med at ordne nogle ting udenfor, tænker jeg, at jeg vil have ordnet gulvet herinde og klar med juletingelingen. Og Nemo, han kan sådan, at man ligger på gulvet. Så det går jeg i gang med nu. Altså, gå i gang med julefodet og tæppe. Samlet. Jeg vil fortælle det her tæppe her. Det er sådan lidt, min mor, hun har købt den. Og jeg kan huske, eller jeg kan faktisk ikke huske, hvor lang tid vi har haft det. Jeg tror altid, vi har haft den i min barndom. Vi har bare altid haft den her, så længe jeg kan huske. Brugte vi hver jul. Så det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Oh.
passer. Åh, det er godt. Og den passer. Åh, ser det flot ud. Yay! Åh, det er flot. Jeg skal lige rettes lidt til, sådan, så det ikke står skævt og sådan lidt. Men super fedt. Pyntning, det tager jeg i næste video. Jeg laver sådan en juletræspyntningsvideo, tænker jeg. Nu skal jeg lige have juletræet til at stå fast. Vi gør nu nu. Se, hun er så sød. Du er så sød. Du er så sød. Den er kommet med. Kan du også til mig? Vi har fået en rød løber, fordi at vi synes simpelthen, nu er vi pyntet så flot op i hele huset, og vi har fået dem her. Som der hænger rigtig flot heroppe. Og så, men så synes vi simpelthen bare, at gulvet var bare lidt trist. Og der er ikke så meget herude. Og der er også ekolo. Så vi tænker, at vi tager sådan en rød løber ud, og så gør det rigtig, rigtig smukt. Ja, det gør vi. So pretty! Det er vores røde løber. Og vi har sat, fordi den skrullede utrolig meget tilbage, og jeg kom til skade. Det kan I se i Gags video. Hvordan at jeg fuldstændig blev ødelagt i hovedet. Men ja, vi har stol her, fordi at den prøver at snyse sig tilbage igen. Men det er jo også fint. Ikke også, skattebus? Jo, helt lidt. Han sidder også og billeder. vi har lige fået, jeg stabede dem her i går. Det skulle se lidt pænt ud, så vi købte dem her, og de er rigtig søde. Og så puttede dem her bagved, og det blev pænere, når de går længere ned. Ellers skal vi have flere af dem der. Og så prøver vi at lave det sådan lidt hyggeligt. Det burde måske, vi burde faktisk lave et hjørne og sådan. Sådan, det gør vi nok ikke. Jeg købte det her, eller vi har købt det her, og så sætter op, og så har vi købt det her nye noget her. Det er sådan noget brunt noget. Brunt. Det skulle være helt godt. Så nu prøver jeg at fyre op, og jeg siger på noget, jeg er ikke særlig god til at fyre op. Jeg har puttet den der, jeg ved ikke hvad jeg kalder det, briket har jeg puttet ind, og så puttet en ordentlig chat, jeg ved ikke hvad det hedder, sådan en flamme briket ind, og så har jeg sat ild til den, og så er den så er det den der gang nu, og det jeg synes ikke rigtigt den tager fat i den brune briket som skulle. Nemo, du må ikke tage den. Nej, du må ikke tage den. Nej, det må du ikke tage. Men ja, hvis I gerne vil se nogle billeder og lidt af min hverdag, og lidt forskellige ting, hvor I snapper lidt, så er der min Instagram og min Snapchat, hvorpå at jeg lægger forskellige ting ud. For eksempel, når jeg vågner om morgenen, og så Nemo, han ligger med sit hoved lige ved siden af mit. Det er ikke meningen, at han skal det, men det er så sødt alligevel. Så det er okay. Men ja. Jeg vil prøve at se, hvordan det her det fortsætter. Og altså, som det sidder nu, så tror jeg ikke, at jeg kommer langt med det her brænde. Så jeg tror, jeg på et tidspunkt kalder efter Gags og siger, skat, du må så lige nødt til lige at få el i den der, fordi det er ikke, altså, jeg kan også, I kan se flammer, men det er altså den der lille flammebriket, der ligger nedenunder, som der er el i. Maja og Nemo, vi siger tusind tak, fordi I gad at se med. Det glemmer jeg helt. So pretty. Se, Philip han fik glat den op. Det ser pisse pænt ud. Mega flot. Her om aftenen, hvor at man ikke kan se alle de der ledtråde. Hvor man ikke kan se alle de der tråde, så ser det mega flot ud. Men om dagen, så ser det ikke, så ser det sådan. Det er okay, tror jeg. Glæder. Vi må se, hvordan det ser ud i forhold til mit flotte julelys indenfor. Kom så, Nemo. Vi skal sige farvel nu, Nemo. Nemo. Vi skal sige farvel. Kan du sige farvel? Farvel. Kan du sige farvel, Nemo? Kan du sige farvel? Hej. Hej.